politikerne. Nu vil jeg præsentere dem, vi har med i aften. Sebastian, han er Lars Løkke Rasmussen og jysk journalist. Philip, han er Helle Thorning, Ville Søvland og Anders Fogh og Daniel. Emma Jespersen, det er mig selv. Jeg er Johannes Schmidt og Ruth. Og nu vil jeg begynde første scene. I første scene har vi Johannes Schmidt, Helle Thorning og jysk journalist med. Goddag, og velkommen til regeringens ugenlige pressemøde, som denne gang handler om den måske lidt omstridte betalingsring. Ja, betalingsring. Ja, som I nok ved, har der været meget bøvl med betalingsringen. Ja, og der har været rigtig meget bøvl med den, men nu har vi endelig fået den færdiggjort. Hvilket vi selvfølgelig er rigtig glade for, så vi kan bruge vores tid på noget andet arbejde. Og nu kan jeg lige i korte træk forklare, hvordan betalingsringen den virker. Altså, den omhandler jo kun Indre København. Altså kun Indre København. Kun Indre København. Det er ikke spørgsmål endnu, ned med den. Ja, og så, når man kører ind med bil i Indre København, kun Indre København. Ja, kun Indre København. Så skal man betale penge, så derfor skal man bruge offentlig transport. For der skal man ikke betale penge. Jeg har stillet spørgsmål om lidt tid. Og derfor skal man ikke betale penge. Så det er derfor, vi vil opfordre folk til at bruge offentlig transportmidler. Og så vil jeg sikkert spørge, hvad pengene de går til. Og til det er svaret selvfølgelig, de går jo til bedre midler her i København. Altså herinde i København, det skal være meget bedre. Det er sidste gang, jeg siger til dig, så ryger det ud. Det skal være meget bedre her i Indre København. Det skal være meget bedre her i Indre København, hvor vi skal have en bedre social ydelse, og alt skal bare være bedre. Altså, ja, det er det. Så, når spørgsmålet gerne komme. Ja. Jeg kan ikke forstå, hvorfor overskuddet fra betalingsringen kun skal gå til København. Har så, der er jo 1 million, der bor der. Har så med de 4,5, der bor andre steder. Har så med dem. Det er jo fordi jyderne og fynbåndene, og de kan ikke gå sagtens klare sig med det, de har, fordi altså, det vil jeg sige, det er rigeligt. Det er rigeligt, det de har. Amen. Ja, hvad nu? Amen, hvorfor er der så nogle jyder og fynboer? Må jeg lige spørge, hvad er jyder? Hvad er jyder? Ja, det er det smittespørg, hvad er jyder? Hvad er jyder? Ja, og Johannes, den tager vi senere. Jeg starter ikke at forstå, hvorfor København skal have de penge og ved for noget. Der er så meget, det uden for København ikke forstå. Ja, og altså, ja, det var så det. Ja, hvad er det, Det er altså kun det ene, der kan komme. Der er jyder for noget. Vi tager senere. Næste scene, der har vi Ruth, Daniel og Lars Løkke Rasmussen og Anders Fogh. Hej Lars, hvad er det galt med dig? Rolig Lars, rolig. Vi bestiller en fadøl. En fadøl, tak. Fadøl. Ja, Lars.
Anders Fogh, han har sagt, hvad jeg skulle gøre, og han sagde, at jeg skulle vinde valget, og det gjorde jeg ikke. Ja, jamen rolig, Anders Fogh, han er jo ikke i den her branche mere, han er jo over i det, der hedder NATO. Det ved jeg godt, men det var ham, der sagde, hvad jeg skulle gøre, for jeg var sådan en lille tyk en, der godt kunne lide fad. Og nu med lidt selvtillid, Lars. Simpelthen, altså, du må simpelthen komme op på den heste der. Jamen, jeg kunne sgu da ikke komme op på en hest, det er sgu alt for tyk til. Jamen, Lars, det var bare et udtryk, det troede jeg, du vidste. Men du må nødt til at kæmpe for det. Nu er det jo oppositionen. Så er der ikke så meget, så er der ikke så meget at lave. Nu har du tid til at drikke en fadøl, så. Lars, nu går du over til Anders Fogh og siger det. Og så er det bare op på hesten og i gang med arbejdet. Du skal nok komme i gang. Ja, nu går jeg over til Anders Fogh og siger, at jeg tager valget. Ja. Det er ikke så højt. Hej Lars, hvor var det så trist? Det er fordi, hende over på den røde blok, hun vandt sgu valget. Hvad? Tager du valget? Ja, det var sgu da kun fordi, hun lavede guld og grønne skove, og jeg var sådan lidt mere lige på og sagde, det er da ikke plads til. Og så træffede vi sgu valget. Lars, hvorfor holdt du ikke de aftaler, vi havde lavet? Det gjorde jeg også, men de har sgu ikke på den. Nå, men Lars, altså, vi kunne ikke gøre noget ved det. Vi er nødt til at bare komme op på hesten igen. Ja. Men kan vi ikke prøve at se, om vi kan skaffe hende af vejen, hende den røde? Eller med hende der med det lange lyshår der? Ja, hende. Nå, ja, men altså, jeg ved ikke, hvordan skal vi gøre det, altså? Du arbejder da i NATO, gør du ikke? Jo, men det gør jeg da. Det er rigtigt. Som generalsekretær. Du har sådan en specialstyrke, har du det? Jamen altså, det er jo krisetid nu. Det ved du jo godt, Lars. Altså, det bliver jo lidt svært. Men hvad skal jeg gøre så med det her specialstyrke der? Det kan du dræbe hende. Ja, men Lars, altså, det er jo lidt indviklet. Hun har jo alle de der vagter der, og så lidt, altså. Jamen, de der specialstyrke, dem du har, de kan sagtens klare sådan nogle dumme danskere. Men Lars, altså, det bliver jo lidt svært, altså. De koster mange penge, altså. Og vi er jo allerede i krig på masser af fronter. I Afghanistan, og vi måske indsætter noget i Iran nu, og det... Altså, Lars, det kan man ikke rigtig gøre. Jamen, du skulle nok til at tage dem ud af landet. Nej, men Lars, det skal vi ikke snakke om. Det snakker vi godt om. Okay, sådan. Vi ses ikke, det er ikke færdigt. Okay. Næste scene har vi Willy Søvndal. Hello everybody. My name is Willy Søvndal and I'm from Denmark. I work like what is it in English? Udenrigsminister in the Red Regering in Denmark. Yeah. Today I want to take fat on that Obama had. I want to talk a little bit about that. Was President Obama over in the US has said that we should tage nogle flere soldiers out of Afghanistan because we lost too many menneskelife. Så derfor kan jeg sende en stor tak til Obama derovre for hans gode hjerne. Ja, that's good. Okay, so I think it's very good we overlader much of the ansvar to the Afghanistan regering, so they could kill and destroy the Taliban of them. Yeah.
So I think it's rigtig godt, at vi kan på den måde få sparet en human's life. So it's very good. It was that about the soldiers down in Afghanistan, but I'm not finished endnu. Because I'm also think that that's what is it in English? That's miljøkris we have now. Miljøkris der. And we udleder simpelthen so much CO2, and I would look out after Kina and say they not should udlede so much CO2 of their fabrics, because it's not so good, because there is a smelling on the post when we do that. So that's not good. So I would offer the Chinese to not udlede so much CO2, because it will be a big catastrophe if all the world should be overswammed by water off of the north of the poles over there. It was that for me, Willy Søndag, the Danish udenrigsminister from the Red Brigade, and now I will take home to Denmark and practice me to learn English. Det var det. Det var så alt for i dag med sjov med politikerne. Det var kanon. Ej, hvor er det gode. Ja, du kunne næsten sende en kopi til politikerne. Hvad er jyder? Altså sådan, jeg er inde i København. Jeg vil være så mega godt Johanne, Emma. Ja, du er god til Johanne. Hvor går du der? Det gør i morgen måske. Hvad er jyder for noget? Hvis vi skal spille. Nej, det var sådan i år. Ja, du er godt nok godt, I var gode. Helt vildt. Altså kun det ene, der København.